Action! Hans Christensen, French Forearm, workout 2. CrossFit. CrossFit Holbæk. Jeg skulle lige have selfie. Nå, når du er klar. Yay! 3, 2, 1. Kør! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sidste, 10. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 sekunder er gået. Masser af tid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 mere, 7, sidste 2, 8, og så den sidste, 9, stærk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kør, 7, 8, 9, stærkt det der, Hans. Halvanden gået. Undskyld. Det er fint nok. Det skal du lige køre for. Ikke før bagefter. Det er snart. 1,40. Kom nu, Hans. Kom nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sidste, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Kom her. 2 ret gået. Det er næsten 7 reps. Vægten på hækken. Kom nu. 1, 2, 3, 4, 5, 2 mere. Kom nu. 6, sidste, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Og til 6. Så vi er ved at være nede i de lave reps. 3,5 minutter. Masser af tid, masser af tid. Hold fast, hold fast. 1, 2, 3, vi er halvvejs. 4, 2 mere, kom så. Ja, kom her. Nu med den og fod. 2 mere, 2 mere. Masser af tid. 5, og den sidste. 6. 4 minutter, halvdelen af tiden gået. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er vi nede på 5 reps. 7,
sidste. 5. Sanne, 7 12 5 stykker. med 131, det er meget. 1, 2, 3, 4 og 5. 5 minutter og 10 sekunder. Og så er det 10 rigtigt totalt, du mangler. Kom nu, jeg er 10. Kom nu. 1, 2, halvvejs. 3, sidste. Kom så. 4. 2,5 minutter igen. 1, 2, 3, sidste. 4. Hvad? 3 rigtigt. Ja, det er det igen. Jeg er 8 minutter. Kom så. 2 minutter igen. Hold Hans, 3, bliv på mindre fod, ikke op på tæerne. 1, 2, sidste. 3. Kom så. Og nu faktisk godt sted. 1, 2, 3. 2 stykker. Kom så. Så spænd nu her for. Halvanden minut. 1. Sidste. Yes. Kom nu. 1, 2. Og sidste, det er 1. Yep. Yes. 6,52. Okay, Lars. Skal vi have det? Ja. I'm on it. 20 kilo bars and 20 kilo blade, and here the same 20 kilos.